Jeg kan lige så godt være ærlig omkring det. Jeg har været meget i tvivl om jeg skulle lave den her video eller ej. Ikke så meget fordi, om det er en video, der krænker nogen eller noget som helst. Nej, mere fordi, at jeg var i tvivl om, jeg ville bruge pengene på det, fordi det er enten, så vil jeg gerne have toppen af poppen, men jeg vil ikke betale for det. Så er spørgsmålet, om jeg så får det, som jeg så kan nøjes med, om det så kan klare det problem, jeg har. Lad os lige rulle introen. Problemet er jo det, at jeg har investeret i et kamera, som har et meget, meget tungt codex, som er meget, meget svært for, så vidt jeg kan forstå på det hele, for computer generelt at producere, eller køre igennem, eller klippe, eller redigere, eller noget som helst med. Så det vil sige, at man skal have en computer, der kan sparke MOS. Jeg har nogle penge, men jeg kunne godt tænke mig, at det ikke var alle pengene, der gik til opgradering af det her apparat her. Fordi samtidig så har DaVinci Resolve også gået hen og ændret i deres program, har de gået hen og ændret noget også, og gjort det sværere for min computer at trække det. Eller i hvert fald, der er et problem, jeg ikke kan undgå. Og hvad er det? Det har noget at gøre med mit grafikkort. Mit grafikkort over på den computer derover og i den her computer her, er egentlig ikke genkendelig for programmet. Så det vil sige, at jeg skal have fat i et nyt grafikkort, jeg skal have fat i en større og stærkere processor, som kan bearbejde det her codex, og så tænker jeg lige så godt, så skal jeg have fat i motherboard, og før jeg får fat i et motherboard, så skal jeg også være sikker på, at jeg har en strømforsyning, der er stærk nok til at kan håndtere både grafikkort og bundkort, og sørge for, at der er strøm nok til det hele. Jamen, så skal jeg også have RAM. Så er jeg ude i en helt ny kasse. Så er jeg lige så godt bare gå ind, og så håber jeg faktisk, at den research, jeg har lavet igennem tid nu, tror det er 3-4-5 måneder. Vi er i 5. måned nu, og jeg tror, jeg startede i december måned med at kigge på det her. Så det er fra december til maj, hvor jeg har undersøgt og researchet, forsket, kigget nærmere på, gjort nogle ting og sager omkring det her med at holde mig opdateret. Sørge for, at jeg bliver opdateret på en god og fornuftig måde. Så jeg kom frem til, at du skal have masser af kerner. Det her, det er ikke en gamingcomputer. Men en gamingcomputer kunne også have gjort det. Der er nogle forskelle på gamingcomputer og workstations, eller arbejdscomputere. Arbejdscomputere, de har flere USB-porte til at overføre osv., fordi de skal have filer ind og ud. En gamingcomputer, den minimerer sådan set mængden af tilgang. Fordi det skal du egentlig ikke rigtig bruge, du skal ikke bruge tilgangen. Så er det jo så, jeg tænker, ja, hvad er det egentlig, jeg skal bruge? Jeg gik ind på YouTube og gør det, vi alle sammen gør. Bliver klogere og mere forvirret. Så tænker jeg, det var sørgens. Hvis jeg nu skriver gaming computer eller computer, redigeringscomputer eller et eller andet. Der gik noget tid, jeg stødte på en fyr. Den ene er faktisk ham derovre, men det er en anden gang. Han var ikke den første, jeg fandt. Det er faktisk ham dernede. Matt. Who is Matt? John. Jeg tror, han hedder Johnson eller sådan noget. Jeg har simpelthen lavet en her, der hedder Playlist til PC-del. Og det var den der, jeg faldt over. Og tænkte, at det vil faktisk være den, der gør mig mest gavn. Hey guys, my name is Matt Johnson with whoismatt.com. And today I'm going to be showing you the purchase to build a mid to high-end video editing PC for God. Approximately $1,500. Det er ham her, han gør. Det er simpelthen, han fortæller om de forskellige ting og sager, dele, du skal have i computeren. Og han fortæller det på en fornuftig måde. Samtidig så har han også lavet en video, der viser, hvordan han samler den her computer her. Og det er jo også meget praktisk. Han har simpelthen begge dele, og så går han ind og fortæller om processoren. Han går ind og fortæller, at der er en opgraderingsproces, du også kan købe. En af dem behøver du ikke købe fan til, fordi der er en fan med i pakken. Så kan du købe en fan til den anden, som der ikke er, som er opgradering. Han snakker om bundkort, han snakker om forskellige bundkort, han snakker om RAM og mængde af RAM. Han snakker om harddisk, og så videre, så videre, så videre, så videre. Han går simpelthen hele computeren igennem, og han sørger for, at du får nogle rigtig gode ting og sager. Så er problemet jo så bare det, at der er altid nogen, der har der ser den her video og tænker, det kan man gøre bedre. Og det er så faktisk der, hvor ham herovre, han kommer ind. Men det er ham her fyren her, han er brite. Ham her, han er amerikaner. Ham her, han er brite. Og briten her, han sætter sig simpelthen ned og laver en reaktionsvideo. Han starter ud med at fortælle, at det ikke er en hadvideo, det er ikke noget som helst. Han, no hate. Så har han gjort det udtrykkeligt. Så fortæller han lige lidt om K4, K6 og K8. Og det drejer sig om her, det er sådan set codexet. Fordi det har ikke noget med opløsningen at gøre.
Den kan du altid sørge for at mindre ved at sige, køre halv opløsning, køre kvart opløsning, køre en tredjedels opløsning. Du kan gøre så meget i forhold til opløsningen. Problemet er sådan set det her kodeks, du trækker ind i computeren. Så jeg har tænkt mig at bruge ham herover, fordi han kommer med nogle gode alternativer og nogle gode forklaringer på noget af det, som John han sidder og snakker om. Spørgsmålet er, om man skulle tage og køre den her video igennem, og så simpelthen bare sidde og se på de her ting og sager, eller om jeg skulle gå ind og så bare sige, jeg tager den her video. Se, det første, man skal have fat i, det er CPU-selection. Ikke? Når man har fundet ud af det, så er man godt med. Han anbefaler simpelthen den, der hedder 3912 tråde og 12 kerner og 24 tråde. Og så sidder du måske og tænker, hvad er kerner, hvad er tråde? Kerner er mængden af små ting, der kan påtage sig forskellige opgaver. Jo flere kerner du har, jo flere opgaveløsere har du sådan set. Og tråde, det er mængden af information, den kan transportere frem og tilbage. Så jo flere tråde, jo bedre. Det er sådan lidt, det er så svært at vælge. Men hvis jeg skal følge hans anbefalinger, så skal jeg have fat i en AMD 3900X. Se, den er så hernede. Og Price Runner siger simpelthen, der eksisterer en et eller andet sted. Og jeg havde jo tanken om, at jeg gerne vil ind på EDB-priser. Lad os lige prøve at tjekke den. EDB-priser. Se, den koster 3600, den der, ikke? Og den har de her 12 kerner og 24 tråde. Men jeg kan så ikke lade være med at tænke på, at der er faktisk en. Der er faktisk en, der hedder, som jeg sagde før, 5900. Delvis der. Så hvis vi nu skriver 5950, sådan er, ikke? Se, så er det jo ikke ret meget til forskel, du skal af med 600-800 kroner mere, og så få en, der bare sparker MOS, ikke også? Fordi den har så mange kerner og så mange tråde, og det er fuldstændig vanvittigt. Det er også en løsning. Og det er her, jeg virkelig står i en situation, jeg ikke rigtig ved, hvad jeg skal hoppe og gøre og sige og så videre med. Det er faktisk her, jeg har allerflest problemer. Men man kan få sådan nogle opgraderingspakker. Det ved jeg ikke rigtigt, om det er vejen frem, for at være helt ærlig. Du kan få den der 5900, og så får du, hvis du tager sådan en pakke her, ikke? Hvad får du så at ramme? Kan du lige flytte den der? Det er okay. Hvordan er det? Der står et eller andet sted her. Jo, her. Du får den der. Det er 16 kerner, 32 tråde. Det er super lækkert. 16 GB RAM, det er ikke nok. Vi skal op på det dobbelte minimum. Jeg vil gerne op på 64, men jeg ved også, det kommer til at trække tænder ud. Det er der ingen tvivl om. Og en vandkøling, den vil jeg ikke have, fordi den kan gå hen og blive utæt. Så jeg vil gerne have en luftkøling. Og samtidig med, at du luftkøler, så skal du være sikker på, at du har nok drift igennem hele din computer af vind. Fordi ellers så ender din CPU med at ikke kan få nok luft og ikke køle nok ned. Så putter du sådan set processorens kræfter, dem mister du. Du mister den optimale kraft, fordi så er den jo nødt til at sætte hastigheden ned for at komme ned på den optimale temperatur for CPU'en, processoren. Ikke? Så der er sådan en masse ting, altså, man virkelig skal tage højde for. Og jeg ved ikke, om jeg bare skal gå med det, som han siger i videoen, og så sige, kryds fingre for, det simpelthen er nok. Lav en computer til omkring 15.000. Og jeg kunne godt tænke mig at gå ind og så sikre mig, at jeg. Altså det her, det er at fremtidssikre sig. Men det er også at skyde højt. Hvis jeg nu alligevel ikke får brug for det, jeg faktisk godt kunne klare mig med den der 3900, ikke? På den anden side set, så kan jeg nøjes med at skifte processoren ud, for så har jeg styr på alt det andet. Så er det kun de der 4400-4500, jeg skal hen og skrave sammen. Og så har jeg så en CPU i overskud. Det kan være fjollet, det kan være ikke være fjollet. Så kan jeg måske opgradere en anden en anden PC i stedet for. Så måske ikke har brug for så meget, hvor jeg bare skal game på eller sådan noget. Så det er også en mulighed, jeg sidder og leger lidt med. Det er lidt. Jeg vil ønske, det bare var lige til at bare sige. Og det er derfor, jeg har så mange problemer med at komme i gang med den her video, for jeg er virkelig bøvlet og døjet med det. Jeg tror, at vi er her, og jeg tror, vi kører med det her. Nej, ikke 59, men 39'eren. 39. Og sådan en siger, Price Runner, den eksisterer. Accepterer. Den koster 3700 kroner, hvis du finder den det rigtige sted. Og det kan man simpelthen gøre ved cdon.com. Så hvis jeg tager den, så er der både køling med,
Hvilket egentlig ikke fejler noget, den der køling, den skulle egentlig være ganske fin, har jeg ladet mig fortælle. Så hvad står der her? Der står sådan, sådan, sådan. Men man kan nemlig godt få en bedre køler til ikke særlig mange penge. Så det kunne man tage og så sige, læg i kurven. Så har vi CPU'en til 3900. Så går vi over og ser, hvad så er det næste, vi skal have fat i. Det næste, det er sådan CPU selection, der collection selection. Se, så er der sådan en CPU køler. Og der vil han stærkt anbefale den her. Og hvad hedder den så? Notec. NHD. Kan jeg finde ud af det? Det kan jeg ikke. Jeg ved, jeg har allerede glemt det. T-U-A-H-D. Yes, den der. Den fås også i sort til en lidt højere pris. Så det er spørgsmålet, man skal gå efter den der eller den der. Og det er jo ikke ret mange penge forskel. Og den ene det er komplet. Og Be Quiet, ja, den snakker han nemlig også om. Den kunne også være en rigtig god ting. Men lad os lige gå ind på Price Runner og så se, hvad de har at sige. 734 kroner. Så det er faktisk at sige, at det er over hos den der computermail, der er. Så er spørgsmålet, om det kan betale sig. Eller man skal give 75. Ja. Tag den der. Så har vi også en komplet åben. Og så siger vi, lægge i kurven. Okay? Jeg bad bare om at lægge den i kurven, ikke også? Er den så fortsat med at handle? Ja, tak. Godt. Sådan der. Så har vi en processor. Vi har en køler. Så går vi lige herover, og så siger vi, hvad er det næste, vi skal have? Det er motherboard selection. Der siger han også, at han har nogle forskellige. Er lige nødt til at bruge hans link hernede. For jeg ved, han har et link hernede i beskrivelsen eller en sted. Oh, det er mig, der skrev det der. Og den har han ikke svaret på. Så en grim kæl. Og det der, det er ham den anden, han har lavet videoen om. Og det er sådan en grim kæl, han ikke svarer mig. Jeg er skuffet. Jeg er meget skuffet. Jeg har virkelig forsøgt på min bedste dansk. Nå, vis mere end der. Sådan. Han har jo for eksempel, det kunne man også bare have gjort. Man kunne have gjort sådan, at man gik herind og så sagde CPU-based option, upgrade option. Så blev det motherboard. Og så er der en uden port op til kassen, og så er der en med porte op til kassen. Og det er den der, der har både Wi-Fi og CPU USB-C. Og den kunne jeg godt tænke mig at få fingre i. Så der skal vi lige gå hen og så sige den der. Og så siger vi Ctrl-C, fordi det er jo smart, man lige gør det. Så går vi herover, og så siger vi den med den der, og så V. Og så siger vi motherboard. Ja tak. Og så kigger vi simpelthen efter den billigste her af dem. Altså, det skulle jo sådan set være det der bundkort derude. Og det er så Elgiganten. What? Nå. Så er spørgsmålet, om det er det, vi skal tage, eller om vi skal tage det andet. Accepterer. Den står til 92. Outlet produkt tilgængelig fra 1252. Det ved jeg ikke lige, om jeg har lyst til. Kan leveres om cirka 6 dage. Det er det, vi skal bruge. Det prøver vi. Tilføj kurven. Sådan er. Grunden til, at jeg ikke køber det et sted og på Amazon, er fordi, at lige pludselig kommer de der skatter og takst, eller moms og 12-bod over i København og sådan noget. Så tænker jeg, jeg kan lige så godt prøve at se, om jeg kan få fat i det på dansk jord. Det kan godt være, at der er nogle omkostninger ved at få det sendt. Nogle steder er det gratis, når det er over 1000 kroner. Nogle steder er det sådan lige, og så er det 30-50 kroner. Jeg satser på, at det her det bliver den bedste resultat. For ellers så kan jeg lige så godt gå ind og så kigge efter en komplet PC. Og det har jeg ikke lyst til. Jeg har lyst til at prøve at bygge min egen. Jeg har lyst til at prøve kræfter med det her pjatværk her. Og håbe på det bedste. Og at jeg får den skræddersyet PC, som jeg gerne vil have, som kan det, som jeg har søger, og det, som jeg ønsker. For jeg får jo ikke en skræddersyet PC ved at gå ind og købe en, der er færdiglavet. Der er visse ting, du kan udskifte ved den. Men jeg har så prøvet, at nogle af dem starter på, var det 11.000 eller sådan noget andet. Og så byttede jeg lidt ud, og inden jeg set mig om, så op på 15.000. Vi har lagt den her i, og den er Elgiganten. Så går vi lige over i væk med den her, og så tager vi den her. Hvad er det næste? Det næste, det er simpelthen RAM. Der har han nogle forskellige RAM-typer, han bruger. Save money, another money saver. Så det vil sige, så det er at spare penge og spare flere penge. Eller en anden løsning for at spare penge, ikke? Og en af dem skulle vist nok være... Den der har jeg haft svært ved at finde, mens jeg sidder og researchet. Så den er jeg ikke helt sikker på, at jeg kan sparke op af jorden, stampe op af jorden. Hvorimod den røde her, den der, den vil jeg have nemmere ved at finde. Og der skal jeg have fat i en modul, der er 32 GB. For jeg vil gerne op på de 64. Så hvad bliver det? Det bliver 1600-1700 kroner for sådan en modul her. Så det er 2000 kroner, jeg smider i det.
Det bliver spændende. Sådan er kontrol. Så tager vi lige herovre. Vi skal ikke have billedet med. Kontrol C. Kontrol V. Og så søger vi simpelthen lige. Der står her en 16 gigabyte. Det er en 32 gigabyte. Og så skal vi passe på med det med hastigheden. Det er den 3200. Fordi du kan nemlig også få en 3600, og den vil passe godt til, hvis det er en af de større processer, du investerer i, så vil det faktisk kunne mærkes. Og der kan jeg så se, at den der Fury Beast, den er lige der åbenbart. Det var jeg ikke klar over. Og så er der ellers bare derudad. Men det her, det er højst sandsynligt små størrelser. 2 gange 16 giver 32. Det er ikke det, jeg spørger efter. Jeg spørger efter den der. Ja. Så jeg tager en chance. Ikke ECC. Hvad er det så for noget? Det ved jeg ikke engang. Altså lige prøve at gå ind på den. 39. Nå. 32. 2 gange 16. Det er jo ikke det. Jeg skal have et modul. Der er 32 gigabyte. Kan det være så svært? Svaret er nej. Der skal bare stå 32. Se, den har de så herovre til. Så vi satser på, at det så er en. Det er det faktisk. Og ikke en CCC. Hvad er det for noget? Hvad er en ikke buffert? Den der, den anbefaler han nemlig også på et tidspunkt. Og jamen, det er da rigtigt nok, der er penge at spare. Kan vi så skrive 64 i stedet for? Det kan jo lige så godt, så får det skidt overstået, jo. Så lad os lige gå ind og se på price runner, hvad den har at sige. Prisrunner. Se, der er 2 gange 32. Det er jo simpelthen lækkert. Fordi så er der plads til, så er der plads til, til 64 mere, jo. De koster 2300. Det var 32,16, ja. Og så kan du altid lægge 2 mere oveni. Så har du 2800. Jeg sidder lige og kigger op i toppen for at se, om jeg ikke har. Det er også ved fjolde bare. Ikke lige tænke sig helt om, når man laver det her. Fordi der er over på den der mail der, der har jeg sådan set 310. Det vil jeg gerne give. Så hvis vi går ind på den der. Nej, det er så ikke, fordi jeg har købt noget herovre. Ja, så kan jeg godt lige fjerne den der. Så har vi den her. Det er vores bundkort. Så har vi den der. Det er vores køler, den der, det er vores CPU. Og hvor er det her henne? Det er cdon.com. Lad os lige prøve at se cdon.com. Hvis jeg putter den der ind, hvad siger du så? Så siger du 4 gange 8 er 32, men det er jo ikke det, jeg beder om. Jeg beder om 64. Hvorfor kan I ikke finde ud af det? 2 gange 16, 32. Hvorfor er det så svært at finde en, der har de der... What? Det forstår jeg ikke. På lager. Så hvis jeg går herind, så har de simpelthen et modul. Nej, det er 2 gange 32. Så lige før man nok godt kunne tillade sig at købe sin blæser herinde. Jeg kan se, der er også en CPU eller en power switch dernede. Og det ender med at være en 750, og han anbefaler her. Lad os lige prøve, bare for sjov skyld, en A-streger. Det var heller ikke voldsomt meget mere. Og så tager vi den der tilføje kurven også. Så har vi 34, ja. Lad os lige prøve at gøre det. Så er der case option. Så det vil sige, at vi snakker simpelthen om selve kassen, hvor vi skal have indholdet i. Lad os lige se, hvad han siger der. Der var nemlig den her. Der er 3 faner foran, eller sådan noget. Den fås både i sort og i hui. Det kunne da godt være, at man skulle tage og få den i hui. Det er lidt sådan lidt blære. Er det ikke det? Skal det bare altid være sort og kedeligt? Nej, det er helt flyt med nej, dog. Nå, lad os så se. Sådan en her, den hedder... Lad os prøve det der. Kontrol C. Og så herud, og så baglands på den der. Og så her på den der. Hvad skete det der? Ja, den er jo sgu nok, ikke? Se, den står til 800 kroner i LabTech. Det er faktisk sjovt nok, fordi der var computer mail jo aldeles ikke dyrere før. Lad os lige se, hvad Price Runner siger. Hvor er du henne? Price Runner? I know you're here somewhere. Where are you? Se, man kan så få den i Tyskland til 700 kroner. Hvorfor har vi gået over i Tyskland? Hvad går det ud på? Kan vi lige prøve at holde til Danmark? Se, det er så det der computersalg. Hold op, den hele ned på 600. Det kunne godt være, at vi lige skulle prøve at se, om vi kunne få logget noget derover i. Ellers så, vi går lige tilbage, fordi jeg nåede lige at se, at der var en computermail derinde under. Hvad skete der? Vi prøver lige at gøre sådan her. Computer til 752. Det er altså alligevel 100 kroner. Det er alligevel 100 kroner. 140 kroner, jeg kan spare. Og det bliver altså nødt til at overveje. Og så får han selvfølgelig godt nok ikke i kvit. I er kvit. Ved du hvad, den lægger vi lige i shop videre. Hvad står der? Der står total inklusiv fragt. Inklusiv fragt? Damn. Det var ikke galt.
Nå, lad os se. Hvad siger vi så, hvis vi går herover? Så skal vi have en strømforsyning. Nej, other airflow options. Lad os lige prøve at se, hvad det er, han melder ud der. Det er rigtigt. Der var der også den der 3 faner 120. Altså, det der. Nej. Det der. Det kan man måske gå med til. Det ved jeg faktisk ikke. Det er lidt træls, at den der den ikke er andre steder. Golden. Lad os bare lige få sjov skyld narstreger. Pre-installed. Lad os lige prøve at få sjov skyld narstreger. Så ind i den her. Jamen, det er så den der, han anbefaler, som han, som så ikke er så godt, fordi det er godt anbefalt. Fordi der kommer ikke nok flow igennem selve kassen. Hvis der ikke kommer nok flow igennem kassen, så brænder tingene jo sammen derinde. Eller også så bliver de så varme, at de nedsætter på ydeevnen, og så er det jo lige vidt. Se, hernede der anbefaler han 750 til hvis du går med nogle af de der opgraderinger. Og hvis der nu skal opgraderes senere hen, så er det jo mega smart et eller andet sted bare at have det der på plads. Ja, vi skal kigge på et grafikkort. Hvor er grafikkortet hen? Det kan jeg sådan set undersøge samtlige steder for at se, hvad de har. Fordi der har jeg kigget på et, der hedder 3060 Ti. Og der er mange forskellige udgaver af den. Men lad os lige se den her der. Vi skal have noget hukommelse. Jeg har sprunget over nogle ting, tror jeg. Men det kunne jeg sådan set lige så godt få der jo. Der var jeg for flest ting. Og en af stederne, den derovre, der koster tingene gratis at få det fragtet. Det er jo lige med at gøre op med sig selv. Hvad skal man stille op her? Så det, jeg egentlig gør, det er, at jeg går ind og ser på den der. Se, den der, ja. Eller også skal det være den der. Sabarante 500 GB Rocket. Hvad hedder den her? Prøv at flytte dig, så jeg kan se, hvad den laver. Den her. Ctrl-C. Så ligesom, om jeg mister noget her. Hvad er det for noget? Jo. Ja. Så går vi over på... Nej. Den der, den går vi over, så siger vi... Hvor er den goggle? Goggle. Sådan der, så siger vi her, Ctrl-A, Ctrl-V, og så siger vi 500, det skal altså være en terabyte. Minimum en terabyte. Sådan der. Så lad os se, hvad siger de for sådan nogle der... 700 kroner, mand! Altså, det synes jeg faktisk ikke er galt. 800 kroner for sådan en der, det var ikke galt. Er det galt? Synes I, det er galt? Jeg ved ikke, om det er galt. Og samtidig så popper den der op også. Nå, nej, det er Kingston. Hvad er dalen Kingston sniger der lige indenfor? Lige inden om hjørnet, der er så smut, så tager du den bare lige fra dem, jeg søger på. Det synes jeg ikke, man kan være bekendt. Synes jeg, dalen flyt med ikke, man kan være bekendt, dog. Nå, jeg kan så se, at den er helt galt, fordi den tror kun, vi er i England igen. Der er pricerunner.dk SSD. Den går vist ikke. Gigabyte. Nå, hvad koster den så? For en terabyte, så koster den 784. Og det gør den simpelthen over hos dem der. Og hos dem, så koster den lige 90. Nå, gå væk. Men det er jo ligesom ikke det, jeg søgte på, og det er det, der irriterer mig lidt. Det er, at der kommer noget andet op, end det, jeg søger på. Jeg søger på Sabarate 1 terabyte Rocket. Hvorfor kommer den så ikke frem? Den burde vi da for dalen her i Danmark, mand. Det kan ikke passe. Jeg skal lige prøve at se, hvad sker så. Vi er stadigvæk i udlandet, eller hvad? Komplet der. Er de heroppe ved Kingston igen? Altså, det er heller ikke dyrt, det der. Det må man nok erkende, jo. Erkende. Men igen, hvis man kunne få den der til hvad gør vi den? Er den en side tilbage? Der er nok. Til rocketqendeavor.com. Ja, nej, det gider vi ikke. Vi prøver lige at gå en side baglæns her, og så går vi lige herop, og så siger vi 720, det er Kingston. Og den der, det er... Jamen, det er altså ikke meget for. Bare fordi man hedder Samsung. Blå! Og igen, det er 100 kroner, du kan spare. Det kunne man jo godt være tilbøjelig til at gøre. Over på komplet, det herovre. Lad os lige prøve at se, hvad de siger, hvis vi gør sådan der. Vi prøver lige igen. Nå, ja. Vi kan bare prøve den der 1 terabyte. Se, den koster 1200 herovre, men det er for 2 terabyte. Hvorfor viser du mig så ikke den 1 terabyte, når jeg spørger efter en 1 terabyte? Hvad er det for nogle søgemaskiner, vi har gang i herfra? Dævlen også, mennesker. Godt. Så det vil sige så, King Fury, 1 terabyte. Hvad koster den anden? Den koster... Og det er kun 1 terabyte. Så lægger vi lige den der i kurven. Handler videre. Og kan vi så gå tilbage, uden at den hopper ud af kurven, tror jeg? Vi skal lige tilbage. Yes, kunne vi godt.
Og så skal vi have den der også. Sådan der. Det gør vi simpelthen. Fortsæt med at handle. Godt. Så har vi fundet harddisks. Så mangler vi grafikkortet. Lad os lige se. Gør ikke det? Hvor har vi det? SD. GPU. Ja, den mangler der. Upgrade option. Hvad er det for noget? Ja, det er grafikkort. Den er god nok. Den er ikke forkert. Det er graphic cards. Se. Altså, jeg ville selvfølgelig ønske, at jeg havde råd til sådan en der. Men lad os lige prøve at se, hvad siger den herover. 3060 Ti. 3060 Ti. Se, det er lige godt 4400 for et grafikkort, ikke? Og så kan man få den der. Jeg aner ikke, hvad forskellen er på den der, og den der anden prisen er stor. Bestil ukendt leveringsdato. Bestil inden 22. Og levering i morgen. Damn! Og så er der den der, den er endnu dyrere. Asus. Der er 6. Der er 8 GB på den der. Der er 8 GB på den der. Hvad er forskellen? Hvorfor står det ikke bare? Forskellen. Se, så kommer du herned, så 33 fjernlager, 2-3 dage. Og den er billigere end den der, og dyrere end den der. Så 1 TB, 60 Ti, 11, men det er en... Jeg vil ikke have Intel. Jeg har haft Intel. Nu vil jeg prøve noget andet. Jeg har aldrig haft tillid til AMD, så det vil jeg prøve nu, fordi de har så mange kerner, så mange tråde, og ditten og datten, så det skal jeg altså prøves. Det bliver jeg nødt til at prøve. Jeg bliver nødt til at prøve det. Han koster også 11 MSI. Det er hele 6.000. Men hvad er forskellen? Det ved jeg bare. Jeg ved ikke, hvad forskellen er. Det kan irritere mig lidt, faktisk. Hvis jeg nu bare satte mig ned stille og roligt og læste igennem og læste op på tingene, og sådan, så kunne jeg sikkert komme meget længere. Ja, men jeg er jo tilbøjelig til at bare gå op og så tage den op i toppen, fordi det er jo det billige, det nemme og lige til, og så videre, så videre. Så lad os lige prøve at så se på de andre steder. Oh, hvad laver du? Slap nu af, man. Chilloy, man. Der, søgefelt, der. Godt. Vi har puttet den i kurven. Yes, godt. 30, 60, Ti. Se, så har vi så Asus. Og hvor blev resten af grafikkorten af? De står også sådan spredt godt ud over det hele. Så er vi nede på under 4.000. Og det er så ikke, men med 12 GB i stedet for. Det er lige et spørgsmål, om det er en god idé, fordi jeg har hørt så meget godt om det her Ti. Den har altså en ret effektiv... det er ret effektivt, det grafikkort. Måske vi skulle gå ud i Google. Vi går lige ud i Google, og så siger vi simpelthen 3060 Ti. Så gør den simpelthen lige arbejde for os, i stedet for at vi sidder og fjummer rundt på den måde der. Så vi går ind på den der, og så tager vi lige og siger, hvad har de her? Ja, 499. Den der. Jeg aner ikke, hvad forskellen er. Og spørgsmålet er, om man tager det for billigt, eller hvad? Så man kan godt få et til... Det er det der 3080. Det har jeg altså bare ikke råd til. Det kan jeg lige så godt ærligt indrømme. Det er halvdelen af computeren. Det er jo fuldstændig... Det er fuldstændig dårligt. Eller det der for den sags skyld til 32.000. Nå, det er en computer, okay. Det er fair nok. Lad os lige se, hvad har vi her, hvad har vi her, hvad gør vi her, hvad sker der her, hvad gør vi der så. Og jeg vælger, så jeg er godt nok tilbøjelig til at sige, at der skulle måske være 3 faner og rigeligt med plads til at køle ned på, men om det gør den store forskel, det ved jeg ikke. Jeg tager den der. Hvor har vi den henne? Den har vi simpelthen over i komplet. Over i komplet. 30, 60, Ti. Og den er lige der. Tilføj kurven. Handle videre. Godt. Så har vi fået styr på grafikkort. Så skal vi have... PSU. Den har vi også. Den havde vi over i... Den havde vi derovre i. Derovre i. Derovre. Vi havde den et eller andet sted. Så det er jeg ikke så bekymret for. Godt. Hvad er det næste? Så tager jeg simpelthen lige at finde ud af, hvad har jeg fundet for i alt her i priser og kroner og øre. 628. Burde jeg have en lommeregner? Ja, ja, det gjorde jeg. Men det har jeg ikke. Så det er lidt noget tis. Hvad er det? Hernede et eller andet sted. L-O-M-M-E. Lommeregner, den er jo lige der. Ja, tak. Og så skal du ikke... Skal du fylde så meget, synes du selv? Nå, okay. Jeg har ikke 2 skærme, så I får bare lige det hele med her. 628 plus næste. Og hvad er det for en ting, der ligger i kurven? Er det noget til 600? Det er kabinettet. 609 plus. Så er der RAM-blokker. Hvis jeg ikke tager helt fejl, så er der 2 styks til 32 GB. Og vi har nogle flere ting over i kurven, kan jeg se. Så alt i alt, der er for 38,43 plus.
Hvad var det, vi havde herovre? En ting i... Der har vi simpelthen bundkortet til 1392. 1392 plus... Der er fire ting heroppe. Det er 7.000. Var det oppe, vi gjorde grafikkortet? ProShop, hvad er det for noget? ProShop, den skal ikke være der. Shit. Der var et eller andet i ProShop, var det ikke det? Jeg kan ikke undo. Kan det? Nej, det kan jeg ikke. Det er ikke redigeringsprogram, det her. Nå, snitzel. Der er simpelthen en blæser. Der er en 2 terabyte. Der er en terabyte. Der er et grafikkort. Og det løber op i 7... hvad hedder det? Det hedder 74, 38, 12. 74, 38. 30,12 ja, plus sit.com. Hvad havde vi herovre? Havde vi ikke et eller andet herovre? Der havde vi da en processor. Havde vi ikke processoren herovre? Og det tror jeg. 39,00x. Vi kan da selvfølgelig bare gå siden tilbage, kan vi ikke det? Hallo? Det kan vi ikke. Det kan vi ikke. Hvad har jeg lavet, mand? Nå. AMD Ryzen den der. Og så kalder vi den bare 39 i stedet for. Sådan der. Og der går den til 36,90. Jeg er sikker på, at jeg har lagt den i kurven. Det har jeg også. Men nu har jeg to op i kurven. Hvorfor har jeg to op? Jeg skal ikke have to af dem. Sådan der. Plus... Nej, det kan jeg faktisk ikke lade sig gøre. Hold da. Så det sidste... Mig som helst troede, at det havde jeg helt sikkert styr på. Det kunne jeg sagtens klare. Ingen problemer med det. Så er der tis. Det er gået langt over, hvad jeg havde regnet med, og det var slet ikke meningen. Godt nok, så har jeg 17.000, men jeg har ikke planer om at bruge 17.000 på computeren. Det er da helt 100. Jeg vender lige tilbage, når jeg har kigget igennem, hvad jeg synes, jeg skal undvære, eller ikke undvære, eller gøre, eller ikke gøre, eller noget, eller noget, eller noget. Men vi kan lige, inden vi smutter dertil, så tager vi lige og siger 3, 6, 9, 9. Det er 17.600. Jeg tror faktisk, det er lige akkurat, hvad jeg har på min konto. Så hvis der kommer porto og alt muligt oven i 18, så er det ikke sikkert, der lige pludselig er råd til det. Hvad gør vi så? Hvad gør vi så? Hvad kan vi så gøre? Jamen, det ved jeg faktisk ikke. Det er noget pøls. Det er rigtig meget noget pøls. Jeg vil slet ikke så højt op, når det ved jeg ikke. Nej. Men jeg vil gerne tage udgangspunkt i den processor der, og jeg vil også gerne tage udgangspunkt i det grafikkort. Så må jeg se, om jeg kan mindske mine omkostninger på anden vis. For jeg synes jo heller ikke, at grafikkortet det er voldsomt dyrt, jo. Det er en pøls, det her. Det er ikke fed. Det er ikke fed, det her. Det er faktisk rigtig træls. Det kan godt irritere mig lidt. For jeg er stærkt opvist om, at jeg kunne gøre det billigere end for eksempel en af de der computer, der er færdiglavet, hvor der kun er 16. Og jeg tror også, det er fordi, jeg har valgt at så sige, at jeg vil have de 64 GB RAM. Altså, jeg kunne måske godt nøjes med 32. Jeg kunne måske godt nøjes med 1 TB. Jeg kunne måske godt nøjes med 2x1 TB. Jeg kunne måske godt nøjes med... Nej, jeg vil have 1 TB til programmer, og jeg vil have 1 TB til... Ja, det er jo så måske heller ikke nødvendigt, hvis jeg har tingene til at lægge på harddisks. Så kunne det faktisk godt være, at man kunne undvære den 1 TB. Og så er vi allerede nede med 1.200 kroner. Og hvis vi går ind og piller ved rammen, i stedet for at den hedder 23... Vent nu lige lidt. Hvad sker der her? Altså, vi har blæser. Vi har et kabinet. Okay, så vi fjerner lige det ene kabinet. Vi har en blæser, og vi har... Jeg vil meget gerne have de der 34 RAM der. Eller 64 RAM. Den der, yes. Så vi går ind her, og så fjerne... Hov, der er også en køler der. Okay. Så nogle ting er altså ved at købe dobbelt af. Der er en køler der. Der er en bundkort. Der er en køler. Hvad er prisen på den anden køler? Den er 734. 700, yes. Så fjerner vi den der. Og så siger vi væk med den der. Altså allerede nu, så er vi jo begrænset os rimelig meget faktisk. Et kabinet, ja. Bundkort, ja. Nu mangler vi så bare strømforsyningen. Så det var strømforsyningen, vi havde over hos. Det var sådan en strømforsyning, vi havde derovre. Vi havde strømforsyningen derovre. Kan vi så ikke bare tage en strømforsyning et tilfældigt sted måske? Det kunne vi jo godt. Lad os lige prøve at se strømforsyning. Hvis vi nu bare for sjov skyld en nærstrejde starter en fan der hedder 750. Der. Ctrl C. Og så siger vi goggle. Sådan er Ctrl V. STROM. Se, der er jo simpelthen komplet. Har jo en her. 750 watt til 500 kroner. Color Master. Ja, men er den så god nok?
For den der, den har jeg hørt noget godt om, jo. Den der EVEA. Den der kender jeg, hvis ikke. Har jeg ikke hørt om. Den der, det, den har jeg også hørt lidt om, tror jeg nok. Og den der, den er bare farverig. Den der, den er helt nede på, tør man gøre det? Lad os tage komplet, og så sige, strømforsyning. 750. Og hvor er den strømforsyning så hen? Hvad hedder den derude? Color Master. Master. Color Master. Hvordan kan den ikke eksistere, når du har den i en bøf? Sådan noget, det kan godt frustrere mig lidt, når jeg gør sådan noget. Hvis jeg går ind på den, så er jeg bange for, at jeg går væk fra den side, som jeg er på, eller et eller andet den stil. Okay, vi tager en chance, skyder en bamse, og trykker den her. Så tager vi den her, og så Ctrl-C, og så går vi herover, så siger vi Ctrl-V. Så er den lige der. Hvorfor var den der ikke før? Det er simpelthen for meget det gode. Det kan simpelthen gøre en hysterisk galt, sådan noget der. Og den lægger vi lige i kurven. Sådan der. Fortsæt med at handle. Det der, det er jo så ikke super godt. Væk med den. Lad os lige se. Hvad gør vi så? Hvad har vi så? Hvad sker så? Hvad gør vi så? Hvad har vi så? Hvad sker så? Hvad gør vi så? Hvad har vi så? Jeg kontrollerer lige rækkefølgen. CPU, den er der. Så er der RAM. Det er den der. Så er der hukommelse. Og der er en... Var det ikke derinde? Var det derovre? Var det derinde? Yes, derinde. Sådan der. Officeren. Ikke på lager. 10 styk. Ubekræftet. 21. marts. Det var ikke heldigt. Det var ikke heldigt. Hvad gør man så? Det ved jeg ikke rigtigt, om jeg så skal prøve at kigge efter en anden harddisk. Eller harddisk andre steder. SSD. En terabyte. M2. Altså 720 hos komplet, det kunne man også gøre. Så sparer vi også igen, så sparer vi penge. Hvorfor har vi så valgt den der? Jeg ved det ikke. Fjern den. SSD M2. Ej, nu hører du saftsus mig ikke efter dig. Nå, så skriver vi Kingston i stedet for. K-I-N-G-S-T-O. Kingston. Sådan der. Lad os lige se, hvad har vi her? Der har vi simpelthen lige en 1100. Hvorfor koster den 1100? Der har vi den. 100 styks, 1 terabyte, og hvad er det der, det er 500 gigabyte, 240 gigabyte. Altså, der kunne man godt være tilbøjelig til at så sige, en af dem, handle videre, og en af dem, handle videre. Så går vi... Hvad kan vi så gøre? Den der vil jeg stadigvæk gerne have, det er den der. Så herinde, der har vi faktisk gjort nogle gode ændringer. Nej, der er stadigvæk den der, den skal væk. Sådan der. Godt, og så har vi... Kabinet. Nej, bundkort. Lad os lige se. Processor, grafikkort, strømforsyning, hukommelse, bundkort, RAM. Bestil inden en time på lavere. Ja, bundkort og kabinet. Har jeg så ikke det hele? Lad os lige se. CPU. Jo. Hvad er det næste? Det er motherboard. Ja. Det næste, det er RAM. De er der. Det næste igen, det er SSD. Den er herovre. Det næste, det er derovre. Og strømforsyning, den er der, ikke? Nej, PC, RAM, køler, motherboard, strømforsyning, grafikkort, hukommelse. Sådan, så skulle den gerne være der. Lad os lige prøve lommeregneren igen. Bare for sjov skyld, næste gang. Se, hvad vi har kommet frem til. Den er lige der, hvorfor så skal... Ja, tak for det. Så siger jeg simpelthen lige 3, 6, 9, 9, plus 7, 0... 3, 1, plus, så er vi allerede ved at være deroppe inden for det, hvor jeg siger, det kan jeg godt lide, det synes jeg, det er fint nok. 13, 9, 2, plus, ja, det er godt nok vildt med de ram der, så er vi oppe på 15, så er vi sgu oppe på 15. Nå, 3044, plus 600, plus 609. 609. 15.700. Men jeg er gået 2.000 ned. Det kan ikke gøres anderledes. Hvis det er mange penge. På en PC. Det synes jeg faktisk, det er. Det er der ikke noget med. Skal jeg videre i systemet og videre i livet, så er jeg nødt til at gøre det sådan. Eller også så skal jeg... halvere de ram, der er, så sige 32, det må jeg nøjes med. Det har jeg bare ikke lyst til! Hvis jeg gør det, hvor kommer vi så hen af? Så kommer vi 2300 ned.
Men hvad hedder den så, hvis det kun er 64 eller 34? Hvad hedder den så, hvis det er 34? Eller 32 hedder det. De har to på lager. 20 stykker på fjernlager. Åh, for dalen, mand. Lad os lige se. Hvis vi nu siger den der, ikke også? Ctrl-C, Ctrl-V, og så siger 32 i stedet for. Jeg vil ikke... Jamen, så skal jeg jo have 2 gange 16 bloks. Så er det hele ned på 600. Altså en blok, eller hvad? Så får du 607 kroner for en blok. Hvis du køber den der... Hov, det er da bedre betalelse. What? Så sparer jeg 300 kroner, hvis I tog dem der i stedet for. What? Det giver ikke mening. Hvis jeg tager dem der, sparer jeg også nogle penge. Det er 32. Det var da mærkeligt. Hvor er det, jeg har med ramme? Dem har jeg det her. Ja. Hvis vi tager den, eller den der. Nu undersøger vi lige sagen her. Hvis jeg går ind på... Se. Den der, det er 32 GB. Den der, det er 16. Okay, så 16 og 16, det er 32. Men det giver 1200, så det kan ikke betale sig. Og den der, det vil også være fjollet. Og det der vil være fjollet. Og så vil det der være bedre. Så jeg har sparet 100 kroner. Eller mere. For siven. Jeg er da ligeglad med, om der er farve i leje. Jeg skal bare have noget ramler ind. Jo. Levering. Privat kunde. Jamen, nu er det ikke eksklusivt mand, for jeg lige buff. You stupid motherbæb. Kan lige motherbæb. Ja, spørgsmålet er, om der følger en køler med min CPU. Fordi hvis der virkelig gør det, hvad står det her? Bla bla bla, bla bla bla, bla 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 bla. Nej, står der ingenting om. Hvad har vi ellers? Læs mere. AMD socket, den der 107NM, aner ikke, hvad det er for noget. Preams color included. Det er jeg næsten lige nødt til at lige Ctrl-C. Verdens mest avancerede processor til stationære PC'er, ultramoderne, ultrahurtige, muliggør avancerede PC til gaming. Nye regler, ingen rivaler, computerdrevet, sådan det. Jeg aner ikke, hvad det gør. Lad os prøve at gå på den her, så siger vi lige swish, push og swing. Og så siger vi enter for dalen, og så sker der ingenting. Så det vil sige, at der er faktisk en køler med. Så vil det være fjollet, ved du ikke det? For køleren passer fint til PC'en. Så det vil sige, at jeg kan også bare penge på køleren. Nu er jeg for dalen, ikke fjernet det vel. Nej, den er der. Det er alligevel 700 kroner, jeg kan spare. Hvad sker der? Har du husket mors dag? Nej, og jeg er sådan set også ligeglad, mand. Åh, rediger kurven, den var der. Altså det problem, det er, at det der, det er en super god køler, og det fortæller ham der på et tidspunkt i sit video. At det er altså en super god køler. Rediger kurven. Så hvis vi fjerner den der, så er det kun RAM. Så har vi en køler. Så kan man gå hen og opgradere køler, hvis man finder ud af, at det er et problem. Man kan gå hen og opgradere RAM'ene, hvis man går hen og finder ud af, at det er et problem. Så nu er vi ved at være der, hvor jeg tænker, nu har jeg sparet. Nu har jeg skåret den ind til benen og tænkt, så kan jeg ikke gå længere ned. Godt. Vi prøver lige rumlineren igen her, og så siger vi, se der, bum, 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 sådan, godt. Så 609 plus, hallo, fortsæt, plus 2176 plus, den hedder 1392. Så spørgsmålet, om jeg virkelig skal have det bundkort der. Der kan jeg også skære den ind til benen ved at så sige, at nej, fordi jeg vil gerne have de der USB-connections. Og det tror jeg ikke, du kan få uden... Det tror jeg ikke, du kan få uden, at du også får Wi-Fi'et. Så det er faktisk et rigtig godt spørgsmål. Plus 7031. 7031 plus... Se, så er vi nede på 11. Og så AMD oven i hatten her til en pris af 36,99. 36 plus 36,99. Så ned på 14, frem for 15. Det er her, jeg stopper og tænker, det er det, jeg gør. Så tager jeg den derfra. Tænker. Vi har sparet nogle forskellige steder, vi har gjort, hvad vi kan. Nu gider vi ikke spare mere. Nu går vi simpelthen til indkøb og får de forskellige ting købt hjem.
Det vil sige, at det er 15.000 lige godt, og så kommer noget fragt og omkostning oveni, så det skal nok gå op. Jeg håber delen ikke, det kan gøres billigere. Det kunne det jo egentlig godt, hvis jeg kiggede på det der graf. Nej, fordi, hvad var det, han sagde herovre? Han sagde, lad os lige se, bundkort der, bundkort plus wifi, og så er der bundkort plus wifi USB-C, og der er ingen USB-C og ingen USB wifi connection på den her op. Jeg kunne godt være wifi'en for uden, hvis det var, at der var en USB-C connection til casen. Men har min case overhovedet USB og lyd? Ja, den har så. Men har den så USB 2 eller 3 eller C? Det ved vi faktisk ikke engang. Lad os lige se, hvor har vi USB'erne hen? Er det der? Der er USB 2, USB 3, C, 7. Hvad fanden hedder de blå? De er et sprog, Brian. De er et sprog. Pas på, de er et sprog, Brian. Okay. Nå, vi går over på den her, og så siger vi Brian Brundahl. Jeg synes faktisk ikke lige, jeg kan spotte det, der hedder Wi-Fi. Så det er bundkort uden Wi-Fi. Men der er i hvert fald et kabel. Ja, er det ikke? Der. Lad os lige kigge på den der. Den er der. Okay. Godt. Så er det bare det, vi gør. Okay, godt. Det var simpelthen bare mig, der bestilte nogle computerdele. Og den næste video, det bliver simpelthen mig, der sætter skidtet sammen. Ja. Og så håber jeg, at alt går, som det skal. Og der er ikke noget, der går galt. Og så videre og så videre. Men det var simpelthen mig. Og jeg har virkelig overvejet det her længe. Jeg har tænkt længe over det her. Og jeg har også sparet op til det, og så videre. Men man vil stadigvæk gerne have det bedste ud af det mest muligt. Og det er lidt frustrerende, for ens program driller, ens kamera driller, ting kører ikke, som de skal. Det er bare ikke okay. Det er bare frustrerende. Men jeg vil stoppe videoen her, og så vil jeg sige tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Zzz!